Så skal vi lave en lille øvelse. En lille øvelse, som du kan bruge i en af dagene til at lære dig selv at kende. Nu tager jeg lige dem her af. Det kan godt være, at du griner, men det er ikke så ringe endda. Vores krop er ligesom et musikinstrument. Og det skal resonere. Når der er dissonans, så er der ubalancer. Når der er resonans, så er der balancer. Og du kan lave resonans i dig selv. Sådan så, at selv dine knoglemarv vibrerer, når du laver denne her øvelse. Og der tager du og lægger dine pegefinger på dine øjenbryn, og lægger tommelfingrene på ørerne og trykker til, så du kun kan høre dig selv og ikke kan høre andet udenfra. Så lægger du fingrene lige så stille her på ansigtet eller på næsen, og så kommer du med en lyd gennem næsen. Det er en vejrtræknings-lydøvelse.
Det ilter cellerne. Det prikker ligesom champagne i mine fingre og i mine ben og i mine fødder. Og I kan nøjes med at lave den der lyd, hvor I gør det i den lave lyd, eller den lyd, I finder jer mest trygge ved. Og det er vigtigt, at I strammer bækkenbunden op, også mænd, og trækker maven ind, så I trykker lyden ud via mavemusklerne. Kan I have en god dag?